Det er virkelig svære prøver, vi kører her i dag. Det har regnet i morges, så der ligger enormt meget mudder i vinkelsvingene, og det gør, at vi lige skal holde tungen lige i munden. Vi har været hurtigst på de første 2 prøver, og så her på den 4. prøve var vi lige en tur for langt og måtte i bakgear. Vi skal køre de samme prøver flere gange, så der kommer en masse biler igennem, og det gør, at forholdene bliver endnu mere vanskelige her til de sidste. Så jeg tror, målet er at gennemføre i dag, og så satser vi på, at vi kommer i mål i sidste ende. Venstre 5.